Okay. pH-værdi er en værdi, man måler på indikatorpapir. Og sammen med det der indikator bliver det sådan en lille rulle. Så er der et papir for oven, som er pH-skalaen, så man kan se, hvilket, altså ud fra farven, hvilket tal den er på den der pH, hvad der er på pH-skalaen og pH-værdien. Okay. Okay. Jeg kan det ikke. Okay. Syre og baser. Når pH-værdien er under 7, er det en syre, og over 7, så er det en base. Og hvis der er lige meget syre og base, så er det neutral, og hvis der er mere syre end baser, så er det en syre, og hvis der er mere base, er det en base. Og hvis hvad? Sig det bare. Hvis den er 7, så er den neutral. Ja. Og en fortynding, det er, hvor man starter med noget syre, som kan være HCl. Og så kan man have noget, vi lavede sådan en med rødkålsaft og noget rødkålsaft. Og så tager man noget, det der rødkålsaft noget, og så noget vand, og så hælder man for eksempel 1 ml isvand på hver gang, så hælder man videre. Og saltsyre også, var der også et glasene. Ja, det er den der C. Ja. Og neutralisering er noget, man gør, og der kommer altid salt ud af det, sådan en neutralisering. Og vand. Og vand. Super.